Du lytter til samtaler fra Skriveværkstedet med Louise Rams og Michelle Louise Friis. I dag skal vi tale med forfatter Svend Aage Madsen. Velkommen. Velkommen til den her samtale med dig, Svend Aage Madsen. Vi er Michelle og Louise her fra Litteraturcentret og har glædet os til at have en masse samtaler omkring kreative skriveprocesser osv. Og vi har faktisk lige taget hul på det. Vi sidder her i de dejlige bogfyldte hus. Og jeg kunne godt tænke mig at starte med at snakke om, hvad har det betydet for dig at skrive? Du var lidt inde på det før. Ja, jeg følte selv, at det var en forløsning. Jeg begyndte faktisk, da jeg var færdig som student ude fra Marselisborg, der begyndte jeg op på universitetet med det, jeg kunne, og det, jeg havde styr på. Og det var, da jeg læste matematik. Det er så klart og ordentligt. Det passede mig. Men jeg kom ret hurtigt til at savne den ene eller anden. Jeg siger samtidig, at jeg fik stilabstinenser, og det lyder næsten sygeligt, for det var jo ikke sjovt at skrive stil i skolen, men det var sjovt at have skrevet en stil. Jeg fik den der fornemmelse, når jeg vidste ikke ret meget om verden, men når jeg havde skrevet 3-4 sider, der var der noget, jeg kunne snakke lidt med om. Der var noget, jeg havde lidt styr på, som fik noget til at hænge sammen. Så jeg begyndte faktisk at sådan i smug at sidde og skrive dagbog. Det siger en matematikstuderende jo ikke højt, at han skriver dagbog. Så det gjorde jeg. Jeg oplevede jo ingenting, så jeg blev nødt til at lyve, hvis der skulle stå noget i den dagbog. Og der sad jeg blandt andet og efterlignede de forfattere, jeg sådan holdt af. Jeg læste vældig meget skøn litteratur og har altid gjort det. Og hvis jeg så havde en lille oplevelse, så kunne jeg prøve at køre den igennem, som Kafka ville have skrevet den. Eller så Dostojevskij ville have skrevet den, eller hvem jeg nu prøver at leve op til. Og jeg havde ret store forbilleder. Og det blev altså til efterhånden flere hæfter, hvor jeg skrev, og hvor nogle af historierne blev længere og længere. Og til sidst så tog jeg og hæv, jeg kan ikke huske, hvor mange der var, 10-12 af de bedste historier ud, og sendte dem ind til Gyldendal, som var det eneste forlag, jeg kendte, for jeg var slet ikke inde i bogbranchen. Og dem fik jeg så tilbage efter noget tid, sådan med et skulderklap om, at de var gode, men ikke gode nok. Og de havde lagt en konsulentudtalelse med også, og på den der stod der sådan noget med, at det var et interessant indblik i et skizofrent sind. Og der stod sådan, at man kunne ikke afgøre, om det var den person, jeg havde skrevet op, eller om det var fortælleren, der var skizofren. Og jeg havde kendt nok ordet, men jeg vidste ikke rigtigt, hvad det var for noget, så jeg måtte hen og slå det op. Og jeg gik sådan i en gruppe med nogle gamle gymnasiekammerater. Vi kom vældig meget sammen. Vi diskuterede meget det der skizofreni, og det endte faktisk med den ene af mine venner, som læste medicin på det tidspunkt. Han uddannede sig til psykiater og har levet hele sit liv som psykiater. Og bor her hen om hjørnen, så vi ser hinanden temmelig tit. Okay. Og det var altså fordi, vi havde snakket så meget om det emne, at vi begge to blev optaget af det. Jeg skrev skønlitteratur på den der interesse for skizofren. Fordi jeg oplevede, at der var nogen, jeg kunne forstå noget ved at læse de der patienters udtryk. Så det farvede noget. Min første mange ting. Er der noget ikke skizofren, skizotypt, eller hvad det nu hedder, over sådan mine personer, ja. De sådan, er sådan afvigende, mange af dem. Ja. Og det betød altså vældig meget for mig at komme igennem den proces og skrive mig ud og indrømme, at jeg så sådan på tilværelsen. Og det blev sådan altså, at jeg følte, at jeg opdagede, at det gav noget det at skrive. Ja. Også på bearbejdningen af mig selv. Ja. Jeg synes, det er meget interessant, at du siger, at det er jo ikke sjovt at skrive en stil, men det er dejligt at have skrevet en stil. Ja. Det er dejligt bagefter, man har skrevet. Ja. Hvis man er tilfreds med den, så er der i hvert fald noget på plads. Ja. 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 Så på den måde er det sådan, ja. Og så for lige at gøre det her færdigt, så da jeg var ved at være desperat og ikke havde skrevet noget, og sådan, der sendte jeg den der samling, jeg havde haft inde hos Gyldendal, den sendte jeg til Arena. Og der hører jeg mange år efter,
at der sad et redaktionskomité på 7 personer, og de sad og lavede faktisk afstemning, og vidste ikke rigtigt, om de skulle udgive det her. Og de lavede en afstemning, hvor de 3 stemte for, at det måtte være en normal menneske, og de 4, at det var en skizofren. Okay. Så det er tættest ved at høre normalt. Ja, 3 mod 4, det er det. Gjorde det der usikker på din egen skriveproces, at få den tilbage med? Nej, jeg fik den først nu en del år senere fra en af dem, der har siddet i komiteen. Okay. Og jeg var kommet over til at sige, eller var kommet igennem det, så jeg synes kun, det var sjovt. Ja. Og har brugt den sådan, når jeg holder foredrag eller sådan. Ja. Den der oplevelse. Men det siger lidt om, hvor skizofren jeg kom med det samme. Ja, ja. Ja. Der bliver lige hentet en bog her i en af de mange bogarkiver, som der er rundt omkring i det hus her. Man får jo bare lyst til at lægge sig her i sofaen og så gribe noget ud fra reolen. Ja, det var den, jeg talte om med de skizofrene. Ja. Mottoet, jeg citerede det. Ja, den er ved at være en slik, men den er. Du fortalte, du skrev nogle venner om en kvinde, der sådan holdt meget øje med sin dagsform og alle de ting, hun gjorde. Det er hentet fra Strømgrens psykiatri. Okay, ja. Ja, 50 gange ortodox. Ja, 50 gange orfan. Ja, ja, man kan mærke hendes desperation. Altså, der skal noget holdes styr på noget. Ja, altså. Ja. Og det karakteriserer altså de 8 personer, der er en person i hver af de 8 noveller. Ja, ja. Du skulle til at sige noget lige før, Michelle. Jo, men jeg tænker på, hvor mange afslag har du fået? Faktisk næsten ingen. Det er meget lidt. Da jeg først var på din anden sag, du var skylden, så har de taget de bøger, jeg har skrevet. Så. Altså, der har været nogle ganske få undtagelser, hvor jeg... Men ellers, faktisk er det hele kommet. Jeg har haft den der ved Arena. Det er det eneste, jeg har haft hos et andet forlag. Ej, det passer så ikke helt. Det var en børnebog, som Gyldendal afviste, som jeg så fik ud på Borgen. Gyldendal havde taget 3 måneder for at vurdere en ganske lille børnebog, og så afviste den, fordi den var for barsk. Mm. Og så sendte jeg den ind til Borgen, og så ringer han dagen efter og siger, den vil jeg ikke gerne ud. Okay. Så sådan nogle små ting, men ellers, altså de almindelige bøger har jeg fået antaget. Ja, ja. Med det samme. Ja. Mm. Hvordan, du har jo et langt, langt skriveliv bag dig. Du har jo haft over 50 års jubilæum allerede, og har jo udgivet og skrevet virkelig mange værker og mange forskellige sådan genrer. Hvordan var din arbejdsdag, sådan, når nu vi bliver lukket ind i dit værksted? Det synes jeg er enormt spændende at høre om. Hvordan er skriveprocessen? Hvordan ser det ud? Altså rent fysisk, hvad vi skal sige. De første mange år, efter vi kom hertil og har fået børn og sådan, der skrev jeg om natten. Okay. Sådan at, når der blev fred i huset, som ved 11-12 tiden om aftenen, der begyndte jeg at skrive. Og så skrev jeg helt fast til klokken 5 om morgenen. Hold da op. Og så skulle jeg selvfølgelig have noget søvn. Så jeg gik i seng der klokken 5. Og gjorde det så præcis, at jeg simpelthen kunne bare lægge mig ned, og så sov jeg. Og så vågnede jeg en gang ved middagstid eller noget lignende, hvor børnene kom hjem fra deres institutioner, hvor de nu havde været i afhængig alderen. Og Lise var ergoterapeut, så hun kom hjem, for hun havde en halvdagsstilling oppe på ortopædisk hospital i en børnehave, altså med syge børn. Så der kom hun hjem ved middagstid med børnene, og så havde vi hele eftermiddagen og aftenen, som uden at far skal lave noget, og I skal være stille, og altså uden alt det der. Det lyder dejligt. Ja, men det var så 7 dage om ugen, at jeg skrev, fordi man kunne ikke lige springe over, eller den næste dag gør eller en anden. Så det betyder jo altså, at vi ikke har haft ret mange formiddage sammen. Men vi har haft de der mange eftermiddage fri. Hvordan er det så blevet senere i livet? Ja, da jeg så... Børnene var vokset fra, og sådan, der begyndte jeg så at skrive om dagen i stedet for. Der står jeg op sådan en normal tid, altså 8-tiden, eller hvornår jeg vågner. Og så laver mest om formiddagen, men
tit, så når jeg er i gang, så går jeg jo også, hvis der ikke er andre ting, så går jeg jo også og spekulerer på det, jeg er i gang med, og kommer lidt videre med det. Mm-hmm. Og læser, har temmelig mange perioder, hvor jeg sådan set ikke skriver fysisk, men går og leger med nogle forskellige idéer, jeg har, og går og tænker, den der var lidt spændende, og så prøver jeg at uddybe den, og så mærker om den, der sker noget, og det gør der måske ikke, og så kommer jeg i tanke om en anden, helt anden idé, og begynder at lege med den. Og det virker doven, fordi man kan ikke se, at jeg laver noget, fordi, og jeg gør jo det, at jeg sidder og læser nogle spændende bøger, og de inspirerer altid, og ellers går jeg ture og så videre, så jeg laver simpelthen ikke andet end at der kører lidt i hovedet. Mm. Og det kan samtidig måske det kan være et halvt år, hvor jeg bare går og driver. Mm-hmm. Og finder en idé. Og så ofte noget med at finde to idéer, der passer sammen, og så pludselig begynder måske en, der er formelt, altså bygge den op på den og den måde, og en anden, der er indholdsmæssig, og så pludselig falder de i hak. Og det er måske to gamle idéer, jeg har haft, som bare finder hinanden, og så parer sig, så at sige, okay. Og formerer sig. Mm. Så der sker noget, og det, på et tidspunkt finder jeg altså en idé, som jeg tror på, og som jeg kan bære igennem. Og som er ved at den der tid, og det kommer jo til at tage måske et år mere nu, og sætte mig ind i den og få den skrevet. Så man skal også være sikker på, at det er nogenlunde holdbart, det der. Ja, ja. Og der går jeg så altså over i anden fase, hvor jeg kan begynde at tænke konstruktivt på den der idé, jeg nu har fået, den jeg gerne vil udfolde. Og der prøver jeg så at gå for eksempel sådan, jeg laver ikke ret meget research normalt, men jeg lægger mig ned og lukker øjnene og lever mig ind i det univers, som jeg forestiller mig, eller den persons tankegang. Prøver at forestille mig, hvis det er et univers, der er lidt anderledes end vores, så det tit er noget hos mig. Så prøver jeg, hvordan lever man i det? Hvordan snakker man sammen? Og hvad for nogle vitser siger man der? Altså prøver, det er sådan en indre research, så at sige, at jeg bruger mig selv op til at prøve at leve mig ind i historien. Og det er altså sådan et helt andet gear, end det der, hvor jeg bare flander omkring og prøver alle mulige muligheder af. Nu arbejder jeg koncentreret, men stadigvæk, jeg skriver nogle noter ned, og som disse for guldkornen skal jo helst ikke gå tabt, men jeg skriver ikke sådan, er ikke begyndt at skrive på computeren endnu. Mm. Jeg fører tit de noter, jeg laver over på computeren, fordi jeg ikke kan læse min egen håndskrift ellers. Men altså, jeg er ikke begyndt at skrive på produktet. Og så, når jeg på et tidspunkt synes, nu har jeg idéer nok, og jeg har ikke ret meget struktur over det. Altså, jeg har en fornemmelse af, hvilken toner det skal skrives i, og hvem der skal være fortæller, om der skal være flere fortæller, og hvordan de skal adskille sig. Og sådan nogle ting har jeg også overvejelser over i det der anden periode. Mm. Og når jeg har en fornemmelse af, at jeg har nok, og nu er det ved at være nok, så sætter jeg mig til at skrive, og der skriver jeg så meget koncentreret, sådan at jeg virkelig er inde i det der univers, og så meget, at jeg skal ligesom tvinge mig til at gå ind i en normal verden. Og hvis telefonen ringer, så kan jeg begynde at snakke tåget, fordi okay, er det, du er simpelthen inde i den. For det kører op i hovedet. Ja. Og der er jeg. Og det er tit en ret kort proces, at selve det at skrive novellen eller romanerne, eller hvad det nu er, jeg er i gang med. Mm. Hvor jeg skriver fra ende til anden, og ikke skriver om. Det, jeg har prøvet på at skrive om, altså hvor jeg havde en fornemmelse af, at den der scene eller passage blev ikke helt så stærk, som den skulle have været der. Og så prøver jeg at skrive om. Men hvis jeg er færdig med bogen, så er jeg altså kommet ud af det univers, og så bliver den endnu mere slatten, den nye version. Så jeg skal ramme det i første hug. Ja, okay. Ja. Og så selve skriveprocessen er egentlig den korteste proces? Ja, altså og selvfølgelig generaliserer jeg, for det har været forskelligt fra bog til bog, men sådan den korteste, ja, det er forholdsvis kort. Jeg sad med nogle forfattere, kolleger en gang, hvor jeg gik, ja, en eller anden, hvor vi havde optrådt sammen, og der kom vi til at snakke, og den ene sad med sin syvende gennemskrivning af et værk, og en anden sad med det fjerde, eller hvad det nu gjorde, og bøvlede.
Og der fortalte jeg jo så om den her, at jeg skriver, altså, jeg foretrækker at tænke mig om først, sagde jeg. Og det var ikke lige det, man skulle have at vide. Nej, sådan er vi så forskellige. Ja. Og det var ikke lige det, man skulle have tid. Jeg kunne forestille mig, hvis jeg sad med 7 versioner, så kunne jeg huske, at 3. kapitel der, det kunne noget i den der version. Men, og den 5. kapitel der, der skulle jeg også have med. Men de passer ikke rigtig sammen. Eller, jeg kan næsten få gåsehud der. Jamen, jeg tænker også, altså, jeg kan godt genkende det der med, at, altså, at der er en form for, man har en energi i den der skriveproces. Og man kan altså, det, jeg forestiller mig, at du holder et eller andet momentum, jo, når du har gået og arbejdet på din idé, og så bliver du klar til at skrive, og så skriver du. Og så skal det ikke skrives om 7 gange. Nej. Det, og det var sådan set, i hvert fald den sidste del af processen, det var sådan set noget, jeg gjorde ved den allerførste bog. Så, ja, det er lidt privat, men brændt varm på en pige, der kom på besøg. Hun kom sammen med en kusine fra Amerika, kom herover, og hun havde en veninde med, og veninden brændte jeg varm på. Og vi havde kun et par dage tilbage, eller sammen, så tog de to piger videre, de skulle på en Europa-rundtur, og de ville bruge 6 uger på det, at de havde billetter og alt muligt, hvad de nu skulle. Og så efter 6 uger ville de komme tilbage. Altså, der var det så, jeg tænkte, at altså, jeg ville tage til USA for at møde hende igen. Og jeg havde ikke ret meget at komme med. Jeg kunne fortælle, at jeg havde læst lidt matematik, og så var jeg faktisk hoppet fra. Og så havde jeg lavet en novellesamling, som var blevet afvist. Og der var ikke så meget at komme og prale med til det store udland. Så jeg tænkte, at jeg må hellere skrive den bog, jeg har gået lidt op til planlagt. Og som jeg hele tiden udskød, fordi jeg ikke synes, jeg var parat til det. Og jeg synes ikke, jeg kunne. Og der sagde jeg, at jeg har 6 uger. Så jeg tager 2 uger til at skrive den, og 2 uger til at læse den igennem og rette den, og så 2 uger til at renskrive den. Dengang skrev man på skrivemaskiner, der skulle det jo skrives om sådan en gang. Og det gjorde jeg faktisk. Sådan. Så det tog 15 dage, jeg var ved at blive bekymret, for der var mit meldesystem, for at lære vaklet. Det tog 15 dage nedskrivning. Ja. Så det var faktisk en pige, der var motivation for den skrivning? Ja. Og en eller anden form for deadline? Hvad siger du? Og en eller anden form for deadline? Ja, og det der pres. Og det har jeg så, altså, da det virkede første gang, så har jeg jo været tilbøjelig til sådan at tro, at sådan skal jeg gøre det. Ja. Hvis jeg aldrig havde fået startet på den der måde, så havde jeg måske fået en helt anden arbejdsrytme. Ja. Det er klart nu. Når den gik første gang, så tror man altså. Ja, du fik jo beviser for dig selv, det kunne lade sig gøre. Ja. Ja. Og selvfølgelig er der sket noget med mig, det går lidt langsommere. Jeg skriver ikke en roman på 14 dage mere. Men stadigvæk. Altså, min kendteste bog er nok et tugt og utugt i mellemtiden, som er på 700 sider. Og der ved jeg præcist, at den tog et halvt år, fra jeg begyndte at skrive den, til jeg var færdig. Hold da op. Det er også ret godt gået, 700 sider. Ja, og det var faktisk kun halvdelen af tiden, jeg skrev, fordi den er bygget op i 5 bøger. Jeg kunne ikke rigtig overskue det hele, sådan, og tilrettelægge det hele. Så jeg planlagde første historie, første bog, kalder jeg det. Første del, ja. Og så skrev jeg den på 14 dage cirka. Og så derefter tog jeg så 14 dage til at tilrettelægge næste bog. Ja. Og så skrev jeg den i 14 dage. Og derfor blev det så altså 5 måneder. Det blev altså reelt 6 måneder. Jeg synes, det er meget inspirerende at høre det tempo, du har i det. Ja. Fordi nogle gange, så tror jeg også, det er vores usikkerhed, der gør, at vi sidder og perfektionerer. Ja, det tror jeg også. Det, altså for nogen, man skal passe på med at generalisere, for det er klart, at vi har også forskellige tempo. Vi har forskellige processer, ja. Og det har, hver bog har også hver sit tempo, fordi der er nogle bøger, hvor jeg i højere grad skal sidde og sådan pusse på sproget og passe sammen. Og nogle gange er det bedst simpelthen, at jeg skriver sådan i et udbrud. Ja. Så selvfølgelig er der forskel fra bog til bog. Ja, ja. Så når du skriver i et udbrud sådan på sådan en dag, eller hvis du er der, hvor du er i skriveprocessen, i den fase, kan du så skrive, fylder det hele dagen for dig, eller... Det kommer jo lidt an på, hvad situationen er. Altså, nu er jeg alene, så der kan jeg, hvis jeg ikke har aftaler, og det har jeg jo temmelig tit. Så, altså, der er noget tennis, der skal passes, og der er nogle foredrag, der skal holdes, og så videre. Så, så jeg har ikke helt fri, men jeg kan bruge temmelig meget af dagen, hvis det skal være. Og der har jeg en fornemmelse af, at jeg skal prøve også at holde lidt nede, fordi
en overgang, der brugte vi, altså hvor Lise og børnene gik herhjemme, der tog jeg over, vi har sommerhus over ved Knibel, bare lille træskur nærmest. Men der tog jeg over de første uge eller 14 dage gerne, når jeg begyndte på et værk. Fordi der kunne jeg så leve mig ind i det der univers, uden at lade mig forstyrre. Ja. Og der kunne jeg finde tonen og finde udtrykket der i de der 14 dage. Og der havde vi en aftale om, at jeg skulle gå ned, det var før hvad hedder mobiltelefon, skulle jeg gå ned til Knebel by, som er lidt fra sommerhuset, men ikke langt, ned til en automattelefon og ringe hjem til Lise, så hun kunne høre, at jeg var nede på jorden. Det skulle jeg gøre hver anden dag, det var simpelthen. Og efter en uge, så tog jeg tit hjem, sådan lige, og så hun kunne se, at jeg ikke var helt manisk. Mm. Fordi jeg kommer lidt i den der stemning, at ja, altså, hvorfor skal man spise? Det er da bare spild af tid og sove. Det for, for når det virkelig skal sådan køre. Og så der er det sundt nok, når jeg så kommer hjem der med bussen, og så ligger der en regning fra skattevæsenet, og så kommer man ned på jorden. Så kommer man ned på i verden igen. Ja. Men så, altså tit har jeg taget en 2 ugers periode, hvor jeg kom godt i gang med værket. Mm. Og når det så kører godt, så er det noget nemmere at opretholde. Og der gjorde jeg det så i den der periode, som med den der, hvor jeg sagde, jeg begynder ved 11-12 tiden om aftenen, og så havde fuldstændig banen. Der var ingen, der ringede på det tidspunkt, og der var ingen fristelser i fjernsyn og sådan noget lignende. Der var ikke noget som helst andet end at lave noget. Og der har man altså, hvis man har 5 timer som uafbrudt, der kan man få lavet noget. Ja, ja. Og så behøvede jeg ikke at arbejde. Selvfølgelig kørte den jo i hovedet tit, men ikke så meget, at jeg var alt for fraværende over for familien. Ja, ja. Så der var du i et godt flow, vil man nok sige. Ja. Og meget god rytme, som jeg sagde der, at jeg gjorde det så præcist, at jeg gik i seng klokken 5, ikke 2 minutter i 5, og ikke 2 minutter over 5. Og der kunne jeg simpelthen falde i søvn det øjeblik, jeg lagde mig. Ja. Og så kunne jeg sove ind til middagstid eller sådan noget. Mm. Hvordan er det for dig i dag så? Fordi du er jo stadigvæk aktiv, og du udgav sidste år, eller i år faktisk, ikke også? Jo, i forgårs. Udkom den i forgårs? Nej, i fredags. Tillykke med det. Tak. Tillykke med det. Det vidste jeg faktisk ikke, at den var så ny. Jeg har bare set den i 2020. Tillykke med det. Men hvordan er det for dig i dag så, skriveprocessen? Altså, er den lige så intens, når du er tændt på din idé? Ja, altså det ligner mig, at jeg skriver ikke så hurtigt, holder lidt mere af at sidde og pusle med det, også med sproget og sådan, så det går lidt langsommere, og det er selvfølgelig også noget med min alder, at man tager ikke de der udbrud, sådan 14 dage, hvor man næsten ikke sover, det holder jeg mig fra. Nej. Så det går langsommere, men det går stadigvæk forholdsvis stærkt, når jeg først har ramt tonen og ramt det, jeg ved, hvad jeg vil skrive. Ja. Så hvordan har det været for dig at udgive det, eller at skrive dit sidste værk? Har du været der samme glæde i at producere og skabe? Ja, det tror jeg. Altså selvfølgelig er der nogen, der man er gladere for undervejs end andre. Der er forskellige stemninger. Men der er også et forløb sådan med, at det går vældig godt, og det her, det er mit hovedværk, jeg er i gang med. Og så dagen efter, så det kan være, at man river det i stykker. Og så, altså, de der op- og nedture, det er der hver gang, hvis det er et større værk i hvert fald. Ja. Sådan, det tror jeg aldrig, jeg slipper for. Nej. Så. Hvordan er det at være i de udsving? Det er selvfølgelig lidt hårdt, og jeg prøvede for eksempel, da jeg havde en familie i nærheden, så prøvede jeg at lade være med at tage det store drama hver gang, så jeg lige var dykket ned. Jeg gjorde samtidig, når jeg ringede til Lise der, så sagde jeg, at jeg vil til at være skolelærer, og hvad jeg nu sagde, altså, når du kom så langt. Fantastisk. Og nu gider jeg ikke skrive det over mere. Nu vil jeg lave noget helt andet. Og hun vidste, at der var det der forløb med, at det var op og ned. Ja. Så selvfølgelig er der op- og nedture hver gang. Ja. Det er klart. Og jeg har samtidig sammenlignet det med sådan en sportspræstation, fordi det jeg går og gør, før jeg skriver, det er jo det der, at man oplader sig til, og nu skal jeg prøve at sætte verdensrekord, eller hvad man nu går efter. Ja. Og man lader sig op, og så
kommer den udladning af det, afhængig af hvad det nu er, hvad vi skal sætte verdensrekord i. Ja. Men altså, hvor man har sådan sparet energi op til, til at virkelig præstere noget. Og den fornemmelse skal jeg have, at det her, det er ophobet i mig, og så presser sig på, og nu kommer springet, eller hvad nu er. Ja. Det lyder også til, det er derfor, at du overhovedet kan sætte dig ned og skrive klokken 11-12 stykker, og til klokken 5 om morgenen. Det lyder til, at det er fordi, der simpelthen er en kanon, der bliver skudt ud der. Ja, ja, det er bare... Altså, det er du sprængfuld af det. Ja, og samtidig er det sådan en fuser, eller man har en fornemmelse af okay. den kanon, ikke? Den er jo, for det er jo ikke lige hver dag, det går lige godt. Nej, okay. Nej. Og det har jeg så tit brugt. Vi har jo stranden hernede, sådan på 100 meter ned. Og så der om natten, når jeg går stå, så er jeg tit gået tur derned. Og det er en fantastisk, sådan, altså prøve faktisk på at komme væk fra den. Hvis jeg kommer ind i en knude, og et eller andet, jeg ikke kan løse, og jeg ikke kan, hvordan søren skal jeg komme videre derfra, og sådan noget. Så kom derned, og uanset om det er en sommermorgen, der har jeg set utallige solopgange, for det døg op før 5 om morgenen, og det er en fantastisk oplevelse at komme ned hver gang. Eller ved en hård vinterstorm, hvor det er bidende frost, så det er en helt anden oplevelse, men altså også en stærk. Og der har jeg tit oplevet, at hvis jeg havde en knude, der sad med et eller andet bøvl, så når jeg kommer hjem, så pludselig så kan jeg skrive, så kan den komme. Mm-hmm. Og det kom så, der kom så meget, der skete så meget, så jeg begyndte så at sige, at jeg kan tage et stykke papir og en blyant med, så jeg kan fange det lige på i øjeblikket. Så skete der ingenting. Okay. Altså det er ikke noget, man kan bestille. Nej. Altså når man har sagt det selv, det skal komme, så kommer det ikke. Man skal ligesom vende ryggen til det og sige, det er der sgu meget, og jeg kan da altid blive skolelærer. Ja, ja. så får jeg lyst til at spørge, hvad dit bedste skriveråd er, det er for at få skrevet. Det er sådan set det der, altså hvis man kommer i vanskeligheder, så vende ryggen til det, altså sige, så er det også lige meget, og så, man kan da også læse en god bog eller noget lignende, men altså den der tur ud i naturen, synes jeg, har givet mig mange gange. Befrielse. Ja. Ja. Og den har jeg faktisk brugt. Jeg kan ikke huske, der var en nede fra Litteraturcenter, der udgav en bog om skriverådet eller sådan noget lignende. Den er vist lige blevet genoptrykt. Jeg kan ikke huske. Der lavede jeg faktisk en formulering med det der tur ned til stranden, som, hvordan jeg har brugt den som befrielse. Ja. Så er man kommer til at tænke på noget andet, men selve det at være i naturen og gå, det simpelthen gør, at hjernen den gør et eller andet. Ja. Og det er jo ret kendt, at uden sammenligning men med store opdagelser sådan inden for naturvidenskab, at det sker jo også tit som det øjeblik, de går ind i en bus, så pludselig slår ned i alt det, de har siddet og bakset med i lang tid, og det er jo i kraft af, at man har håbet noget op, at det så pludselig bliver falder i hak. Ja. Ligesom om hjernen den sådan laver sådan nogle parallelle processer, hvor at, som foregår ubevidst, fordi i det øjeblik, du stopper med at tænke på det, så sker der et eller andet. Ja. Hvor jeg tænker på, hvordan er det sådan, er der nogen, der læser med undervejs, eller læser de i det øjeblik, du føler, du er færdig, eller har du faste læsere? Nej, der er ikke nogen, der ikke engang læser. Jeg tror for egentlig, det hænger sammen med min usikkerhed. Fordi jeg ved, hvis nogen læste og rynkede brynen eller sagde et eller andet, og sådan, så ville jeg blive så usikker, så jeg ville gå tilbage og lave om, eller droppe, eller hvad jeg nu ville. Ja. Altså derfor har jeg altid sådan, at jeg simpelthen laver produktet helt færdigt, og der er ikke en, der har set noget, og jeg har ikke engang snakket om, hvad det egentlig er, men heller ikke med Lise, eller med vennerne. Så derfor er det helt færdigt, når jeg, sådan som jeg synes, det skal være, når jeg sender det til Gyldendal, og så slipper jeg det til gengæld. Ja. Og jeg ved, at det er meget forskelligt. Jeg ved, at Simon Pasternak, som er en af mine redaktører, jeg har jo haft temmelig mange igennem livet, men han var min redaktør, han har holdt foredrag nede på Christian F., og jeg har bare fået refereret af en nede fra boghandlen. Ja, der sagde han, at han skulle snakke om, hvordan det var at være redaktør. Og der sagde han, der var nogen, der sendte bunke papirer ind, og så sagde han, nu kan jeg altså ikke komme længere, hvad skal jeg dog gøre? Og så har han en kæmpe opgave med det. Og så på den anden side, så er der nogen, ligesom Svend Aage Madsen,
Og det sagde han, han brugte mit navn, som var bare afløbet i en manuskript. Og så er der selvfølgelig nogle stavefejl og sådan noget, og nogle ganske små ting, som skal rettes, men det er som helt på småtingsafdelingen. Ja, okay. Så det er ikke sådan, at du sender dit manuskript ind, og så har redaktøren forslag til ændringer, eller... Nej. Det meste, jeg har været ude for, det er for eksempel den tredje sidste, må det være, jeg skrev, hvor der var mange personer, hvor de spurgte, om man kunne lave en eller anden slags oversigt, fordi det var svært at holde styr på de der personer. Og der lavede jeg så altså, det skrev en der, til sidst står der en liste over den første gang, en person bliver nævnt. Det citerer jeg lige. Så, ja. Så der blev altså en slags, så folk forhåbentlig lige kan huske, og det var ham, der gjorde det. Altså. Ja, ja, ja. Ja, og jeg har også nyt, men det var nu på eget initiativ. Jeg har en, der hedder At fortælle menneskene, hvor der var ved at være temmelig mange mennesker i den, der er altså virkelig. Så der til sidst, jeg kan bedst, når jeg har det på min hånd. Ja, det er så fint, det forstår jeg godt. Det er jeg bedst læse, hvis jeg har en kuglepen i hånden. Lidt sjovt. Ja, jeg blev hentet en bog. Og da jeg var godt inde i den, indså jeg, at der er altså rigtig mange personer, der er ikke rigtig, man kan ikke forvente, at jeg skulle huske det hele, så jeg begyndte at lave en liste, og så tænkte jeg, at der er nok også nogle læsere, der ikke kan finde ud af det. Og så der ligger i hvert eksemplar, der ligger der sådan en stamtavle. Okay, ja. Som. Sådan. Hold da op. Det er en ordentlig stamtavle, den der. Og I kan se, den går mest på den her led. Det er helt utroligt. Der står virkelig, virkelig mange navne på den stamtræ. Der er nogle flittige studerende, der har talt op, at der er 126. Ja, 126. Og dem har du alle sammen skabt i én bog, de mennesker. Ja, nogle af dem har måske optrådt tidligere. Ja, det er jo det, kommer til at optræde senere. Men de har altså, de er med i den der bog. Ja. Og de står altså selvfølgelig med navn, og så nedenunder er der sådan et ledemotiv. Ja. Som okay. Har jeg helt på, hvor den historie, som forhåbentlig lige vækker den historie. Ja. Altså, og så de der relationer med, hvem der er barn. Og, og der kan I se, den er jo mest bredt ud, der er ikke ret mange generationer ned af. Nej, hold da op. Hvordan holder du selv styr på det i skriveprocessen? Ja, jeg begyndte faktisk at lave den der, da jeg nåede hen i den. Hvad lavede jeg så? Gine Lille Overgaard Johansen, der blev udsuget for livsløst. Det er definitionen af hende. Ja. Og det er sådan lidt ligesom Wagner, der har de der leitmotiv. Ja. Altså hvor de, hver person har et ledemotiv. Ja. Interessant. Men det lyder meget konstruktivt, at din redaktør egentlig lader dit værk være dit værk, meget respektfuldt egentlig, at der ikke sådan, jamen, du kan også prøve at starte lidt før, eller du kan også prøve at udfolde ham her lidt mere, eller har det været sådan også helt tidligt i dit forfatterskab? Jeg kan huske, den første jeg talte om, den jeg skrev, da jeg skulle til USA, som jeg afleverede dagen før jeg tog flyveren til USA, var jeg inde på Gyldendal for første gang, og der afleverede det der manuskript. Der var der en respons fra en konsulent eller sådan, der skrev noget med, at den er i tre dele, og der stod noget med, at den del, jeg kan ikke huske hvilken af den, der kunne måske med fordel forkortes lidt. Mm. Og der skrev jeg tilbage, det kan jeg ikke. Nej. Og jeg ved ikke, om jeg derved har fået sådan image, at han er en sur gammel mand. Jamen, du viser selvfølgelig også noget integritet, ikke også? Så det er jo dig, der er kunstneren, og det er dig, der har skabt noget. Og du har grænser for, hvad du kan og vil ændre på. Ja, men altså, det er muligt, at det er blindt, så bliver. Jeg tror altså også, skylden er tør prikker, hvis de synes, at man med fordel kunne gøre noget andet. Og sådan ja. Så. Men der har altså ikke været noget. Mm. Jeg kan ikke huske den eneste bog, hvor jeg har... Mm. Så det er ikke sådan, du drøfter noget med redaktøren? Du har ikke et samarbejde på den måde undervejs? Ikke andet, hvordan omslag skal være og sådan nogle ting. Ja. Aldrig. Nej. Ikke sådan rent praktisk med din historie, eller hvis du... Nej. Så du har den inden i dig, indtil den bliver født, og så er den skabt. Ja. Ja. Og,
Og for eksempel omslag, det kan jeg ikke rigtig blande mig i. Jeg synes ikke, jeg har en visuel evne, som jeg kan... Så da jeg havde Lise, var det altid hende, der sagde, at det der er godt, eller det der, det, ja. det kan I gøre ja. Bedre. Ja. Ja. Nu får jeg lidt støtte fra min datter og sådan ja, ja. Ja, ja. Ja. Så. Jamen, der er jo mange, der har mange klare holdninger til det, og der har du sådan, jamen, det er egentlig ikke det. Jeg kan ikke rigtig mærke, om det skal være det ene eller det andet, har en holdning til det. Jeg tager for eksempel aldrig billeder. Jeg har ikke på min mobil, som jeg har haft i 10 år, eller nej. Hvad, og der har jeg aldrig taget et eneste billede. Okay. Nej. Ja, det siger mig ikke ret meget, nej. Det visuelle. Nej, det er sprog, ja. Der siger noget for dig. Ja. Ja. Okay, jeg glemmer jer. Nej, det er så fint. Vi skal nok forsyne os. Ja. Læser du egentlig, mens du skriver? Ja, og, ja. Og man skal passe lidt på, at man ikke får fat i noget, der er alt for smart og godt. Fordi så kan jeg sidde og begynde at spekulere på, hvordan jeg ikke kunne lave noget, eller bruge det på en eller anden måde. Ja. Så jeg læser i almindelighed også, der læser jeg en del, som jeg er genlæsning. Altså ja. Folk, noget, jeg har læst tidligere, som jeg har været glad for. Ja, ja. Og der ved jeg jo noget med, at den og den forfatter siger mig noget så på en eller anden måde, som bevirker, at jeg kan bruge det i den her sammenhæng. Ja, ja. Også. Så der ved jeg rigtigt, hvad jeg kommer ud for, hvorimod, hvis jeg læser en usædvanlig, som har en struktur, som jeg lige kunne finde, eller gerne ville efterligne. Altså, så det skal jeg helst ikke inspireres af. Nej. Ja, men det, så kommer det til at blande sig af det ja, for meget. Det kan være en risiko i hvert fald. Ja, ja. Tænk lidt på den der proces, du talte om før, hvor du går og udvikler, og du går og sådan... hvad hedder det, i den der proces med det halve år, der hvor du kan gå og overveje en idé, det kan måske være flere år. Hvordan har du det der? Er det sådan, at det er ro i processen, og når nu er jeg i den fase, eller tænker du, hvor bliver den af den klarhed? Eller hvordan er det en frustrerende, eller er det en dejlig kreativ proces, hvor du går sådan og smager på idéen, og forestiller dig, at den dejlige bog skal skrive, eller... Det er begge dele, fordi man kommer igennem mange faser, altså mange, blandt andet altså det øjeblik, hvis man har gået en idé, som man begynder at brænde for, og tænke, det er den vist, og nu, og man går og udvikler på den, og det kan måske vare en uge, eller det er meget forskellige forløb, jo, altså. Men hvis man har gået en uge, som er været optaget af den, og så opdager, at der er for lidt kød på den, og jeg kan ikke få den til noget, og så skal man til at opgive det der. Det er selvfølgelig ikke sjovt. Der ved man altså, er man på den igen. Ja. Men så kan der så også ske, det er jo, og der ved jeg, det ved jeg jo, at når jeg så kommer i gang med en anden, så begynder den anden, den første måske, at sige, nå, men den kunne måske blande sig sammen, eller den kan noget, altså pludselig så kommer noget nyt til den, fordi jeg går væk fra den, som vi talte om. Ja, altså. Ja. Så der er mange udsving, ja. Og det jeg prøver på at være forholdsvis nøgteren eller noget afslappet med det, fordi man kan jo ikke leve i sådan en stadig op og ned, hvor det er alt for voldsomt. Ja, det er for voldsomt, så du går ikke i panik over, at der er en idé, der må dø, eller der er en idé, du ikke lige kan få formen på endnu? Eller? Nej. Det selvfølgelig har jeg haft nogle nedture og sådan, men det er ikke sådan, at jeg gør normalt. Nej. Men det ser jo også ud, som om idéerne bliver ved med at komme, ellers så har du ikke skrevet så mange bøger, som du har igennem dit lange forfatterskab. Og der har jeg været så fornuftig at spare mine idéer op. Så altså, jeg tror, det skete, jeg skrev en, der hed Sæt verdenen til. Der skulle der rigtig mange små indfald til. Og dem havde jeg skrevet ned og sådan på forhånd vældig mange. Og da jeg var færdig med bogen, der var der stadig en masse gode idéer, der lå. Og dem kunne jeg jo så ikke finde på at smide væk. Så dem skrev jeg i første omgang. Det kunne jeg have vist jer. Sådan, der havde jeg nogle kartotekskasser, hvor jeg hver idé fik sådan et lille kartotekskort. Ja. Og der skrev jeg så altså dem ned. Og hurtigt blev de jo så inddelt, fordi jeg skulle kunne finde dem igen. Ja. Og så der blev det sådan i første omgang sådan tre forskellige grupperinger. Den ene hed person, og
Og det er så altså personer med deres træk og eller en eller anden original, som har noget en bestemt fremtræde. De var der. Og så person blev jo også hurtigt ret stakken, så for at kunne finde dem der, så delte jeg dem ind i en tema, hvor nogen handlede om, den der person, han var interesseret i litteratur, eller relateret til litteratur. En anden er religion, og den tredje er politik, eller psykologi. Eller, så der er 10-12 undergrupper, altså personer, så undergrupper. Mm. Og selvsvarende, så var der en gruppe, der hed Intrige, som altså var elementer med, at de møder hinanden på den og på den måde, og, eller han gør en eller anden desperat, og sådan. Og igen bliver de underdelt i små grupperinger. Mm-hmm. Og altså den tredje, den hedder samtale, og det betyder, altså det er idéer, som folk får, altså som udkaster idéer af forskellige art. Ja. Og de er igen underdelt med cirka 10-12 små emner. Ja. Og så er der selvfølgelig opstået andre, altså en, der hedder Plan, som er faktisk noget, der kunne være en novelle næsten med det samme, som hvis jeg gad skrive den, eller havde tid til at skrive den, eller lige fik lysten. Og den er ikke underdelt, og den er lidt underdelt, men ikke ret meget. Så der er omkring godt 100 idéer, som der hedder, under den, der hedder Plan, og det er ved at være uoverskueligt. Og så er der noget, der hedder Opbygning, som altså er strukturelle idéer, altså ikke formelle idéer. Nej, som er ud af strukturen. Ja, ja. Og det er så blevet noget med, at der er en, den er underdelt i nogle forskellige, altså om det er indholdsmæssigt form, eller det er i hvert fald underdelt. Mm-hmm. Så havde vi en periode, hvor Lisa og jeg skrev nogle krimier sammen. Mm-hmm. Så der er selvfølgelig en der hedder Krim, hvor der er en hel masse indfald. Det er til krimier. Og så har jeg haft science fiction, som har jeg været optaget af, så den har også en hovedgruppe, og der blev efterhånden, som mange af de måtte underdeles i, nogen, der handler om mennesker, der bliver anderledes, science fiction er mæssigt, verden er blevet anderledes, eller ja, der er tiden, og en fjerde, sådan er de underdelt. Ja. Og der er altså efterhånden et temmelig udbygget system, som forgrener sig, så at sige. Og så har jeg selvfølgelig, da jeg kørte den ind på en computer, da jeg fik computer og begyndte at skrive på computer, i 93 kan jeg se på, at der skrev jeg dem alle sammen over fra kartotekskort over dertil. Ja. Så jeg har et stort system der, og det er ret stort. Mm. Og det er, jeg kan se, at nu ligger det på omkring godt og vel 2.500 idéer, eller altså okay. indfald. Så der er idéer nok i idébanken? Ja, og så har jeg jo selvfølgelig hele tiden suget de bedste til mig. Ja, det er klart. Ja, der er dem, der ligger forrest i systemet, i dit system. Dem, du har mest lyst til at gå i gang med. Ja. Men ofte så sker der noget med, at to forskellige idéer, som jeg godt kan huske noget, hvis jeg slår ned på den, eller måske ikke har jeg glemt den ene. Men i hvert fald, sådan to idéer kan tit som befordre hinanden, hvis de bliver sat sammen. Måske en formel og en indholdsmæssig. Sådan at det, jeg kan også i den der periode, hvor jeg talte om, at jeg gik og bare drømte om, hvad jeg skulle skrive, der kan jeg jo så også gå ned og se, hvad var det nu, der var en idé der, hvad gik den egentlig ud på? For det kan jeg jo selvfølgelig ikke huske, altså de der 2500, jeg er jo ikke lige præsent. Nej, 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 nej. Så det, der kan jeg jo gå ind på den, og kan se, hvis jeg for eksempel har fået en idé, der handler noget med en bevidsthed, altså at en får, at nogen blander bevidsthed eller noget lignende, det er sådan er mange af mine historier, så kan jeg jo gå ind på det der fælles register, de der, hvor de 2500 står sammen, og så søge på bevidsthed, så kommer der vel i det muligheder, så kan jeg måske tage et underord og søge på bagefter, så jeg kommer ned på 50 eller nogle overskueligt mange, og så kan jeg sidde og læse dem og se om det sætter noget i gang. Ja, om der er nogen af dem, du sådan får lyst til at gå i gang og arbejde videre på. Og hvor jeg kan se, at der og det er nemlig, jeg er jo selvfølgelig lysten, der skal drive det hele tiden, og det er det jo. Altså. Ja. Og er spændt på at undersøge, om det der, hvad det fører til, og hvad det kan. Ja.
Jeg tænker også for mange nybegynder ud i at skrive eller har lysten til at afslutte et værk, er det egentlig meget inspirerende også at høre den. Altså, selvom du beskytter din usikkerhed ved ikke at lade alle mulige læse med undervejs eller lige efter, så er der et eller andet i, at du har troen på, at det her det er det, jeg skal skrive, og nu er den slut. Og hvile i det. Ja, ja. Og det er jo vigtigt, altså, at man skærer igennem på et tidspunkt. Ja. For det er jo den der med usikkerheden. Altså selvfølgelig er jeg hele tiden usikker på, om det her kan blive til noget at bruge. Men altså, jeg ved fra den første proces der med den med pigen, altså, at jeg skal bare skære igennem på et tidspunkt. Ja. Og så skal jeg finde det rigtige tidspunkt at gøre det. Ja, og sige, nu synes jeg faktisk, at den er fin. Nu har jeg, ja, og nu har jeg nok til, at jeg tror på, at den kan komme i gang. Ja, ja. Men også til at afslutte det, tænker jeg. Nå, jeg også det. Ja. Men altså, selvfølgelig, altså det der at få ind i... En ting er, at jeg går og laver de her forberedelser og i hovedet og sådan. Der sker jo forfærdeligt meget det øjeblik, det begynder at få ord. Altså sproget farver det og fanger om. Nogle ting kan man ikke rigtig få fremstillet, som var en god idé i før, men det er svært at få ord til den. Og andre, de yngler af sig selv, eller kan sådan, altså når det, og den kan meget mere, end jeg havde forestillet mig. Ja. Så det, altså sproget betyder jo selvfølgelig meget, når man sætter ord på. Ja. Og føre den afsted. Og derfor skal jeg heller ikke have alt for skarp en disposition. Jeg har ikke skrevet en disposition ned. Jeg har nogle fornemmelser af, at det skal gå den og den vej. Og sådan og at jeg har nogle højdepunkter måske, som jeg skriver hen imod. Altså hvis jeg ved, at han har nogle sære idéer, og hun er skræmt over for folk med sære idéer, og så skal de mødes, eller hvad det nu er, så er jeg spændt på, hvordan deres møde udspiller sig. Ja. Og sådan, hvis det går bedst, så er det jo sådan, at når jeg går i ting, så er jeg spændt næste morgen. Nu skal jeg jo se, hvad der sker i dag. Ja, finder de på. Ja. Ja. Og fordi det er jo altså lige så sjovt, som at læse en god bog, hvis man selv er lige så spændt på. Ja, så du kender ikke slutningen, når du går i gang med noget? Nej, normalt kender jeg ikke slutningen. Altså, der kan være nogen, der er så indlysende, hvor den skal hen, men nej, normalt kender jeg ikke slutningen. Så det er levende inden i dig, der er ikke en sådan en outline eller disposition, eller hvor at du har, hvad skal der ske i hvert kapitel, der arbejder. Nej, så det er intuitivt, lyder det som, ja. At de historierne vokser ud af dig, også ud af selve skrivningen. Ja, ja. Ja. Ja, det, ja. Ja. Det er sådan, det er. Ja. Ja, det. Men selvfølgelig på lidt forskellige måde, fordi at jeg skal helst have en fornemmelse af, at det er noget helt andet, jeg er ved at skrive, end det sidste. Ja. Eller i hvad jeg har skrevet i forvejen. Ja. Så det skal også til, altså, at det er også en udforskning. Hvad sker der, hvis jeg bruger den der opbygning, eller den fortællemåde? Ja. Er der ting, hvad du har opdaget, det synes du er sjovest at skrive? Altså, hvad du nyder det mest? Det er jo dejligt, hvis en idé sådan ligesom kan sig selv, altså at jeg bare skal følge med. Skrive det. Altså, og der er nogle idéer, der er så gode, at de er altså gode i den forstand, og gode over for mig, at de bare fortæller, og jeg skal bare lytte til, hvad den vil. Og det kan være vidt forskelligt, hvad de idéer er. Det er ikke sådan, at du synes, det er særlig sjovt at skrive personer med det her karaktertræk, eller dialoger, eller et eller andet... Nej, det er snarere emner. Altså, jeg kan jo se, at der er nogle emner, eller tanker, som tit dukker op. Altså, nu sagde jeg bevidsthed. Altså, hvad er det? Altså, forskellen på krop og bevidsthed, som vi jo aldrig rigtig får styr på, eller har styr på nu i hvert fald. Ja. Og det har fascineret mig, altså den der, og hvad kan man? Og der er jo temmelig mange historier med folk, der støder sammen og får blandet deres, får byttet bevidsthed, eller noget i den retning. Sådan. Og helst en ny hver gang, men alligevel, altså, hvor jeg sådan ligesom får prøvet af. Ja. Altså, jeg har en lille historie om en mand, der hans kone, han vældig glad for sin kone, men hun har fået kræft, er det vist. Og så er døende.
Og han finder ud af, at han kan transformere hendes sjæl, eller ånd, eller bevidsthed, hvad vi nu skal kalde det, over, ubeskåret, over i sin egen selv. Den hedder Kvinden uden krop. Kvinden uden krop. Og der prøver han altså, og pludselig, det lykkes for ham, han er forsker inden for det der, det lykkes for ham, og pludselig er det ikke længere sandt, at vi, den begynder med, man siger, at inde under huden er vi alle ensomme. Det er ikke længere sandt, for nu er han altså ikke ensom. Han er pludselig to inde i sin krop. Mm. Og det var en måde at lege med det tema der, og prøve at se. Og det giver jo en noget erkendelse om, hvad bevidsthed er, når hvis man prøver at lave en historie med en har to bevidstheder. Ja. Hvor de jo kan blive uenige og sidde skændes i hans hoved. Og det kan jeg huske, den kom, den idé, og der passer det så ikke med hele det system, jeg har sagt, den kom. Og det er sikkert, fordi jeg har snakket om bevidsthed og krop, eller læst på det. Og sådan. Den kom sådan en gang, hvor jeg havde lagt mig til at sove, eller, hvor jeg ikke faldt i søvn. Men kom pludselig den der, næsten færdig, den der idé med, at han overfører. Og der kom flere og flere indfald til det vi fører med det, og så skal der ske det. Og jeg måtte til sidst måtte jeg ind og skrive en par sider, noter, om de der idéer, for de skulle jo nødig gå tabt, når jeg nu faldt i søvn. Og så fandt jeg faktisk i søvn, da jeg havde skrevet ned, og vågnede et par timer efter, og så kørte den endnu hurtigere. Okay. Og der gik jeg så ind og begyndte at skrive den. Det er med at gribe den, der jo. Ja, og det er nemlig det. Ja, og det var faktisk med at fange den. Ja. Og jeg har bagefter grinet, jeg har luret mig selv på flere måder. Jeg har set, at en af mine metoder, det er en tema på hovedet. Altså på en eller anden måde fortælle den modsatte af det, man venter. Ja. Jeg har en historie, der begynder med, det var had ved første blik. og det er så, man kan godt se, hvad det er for en historie, som jeg så vender om. Det er sådan en metode, jeg har brugt. Og der kan jeg i tanke om, at jeg havde for nylig, dengang jeg fandt på den der, der kom blevet til Kvinden uden krop, som selvfølgelig havde en vis proces, inden den blev færdig. Men altså, kort før det, der havde jeg snakket noget om, en historie, som jeg har været optaget af, som hedder Dr. Jekyll and Mr. Hyde. Mm. Og der hørte man, at det siges, at Stevenson lå og sov og drømte den her historie. Okay. Og lå så uroligt, så hans kone vækkede ham. Og så skældte han selvfølgelig ud på konen, fordi hun vækkede ham i en god historie. Ja. Og så gik han ind og skrev den. Okay. Og der sagde jeg, det ville være let, hvis man bare lige kunne drømme sådan en historie frem. Ja. Og så, jeg drømte den jo næsten frem. Og det er en omvending på, at hans handler om et menneske, der faktisk er to. Og den vender vi bare lige om. Det er to mennesker, der er en. Så nemt er det. Ja. Det var faktisk en ret god idé. Ja. Ja. Og det var jo ikke en, jeg kunne producere. Nej, altså sige, at den skulle vendes. Ja. Men da den var der, og det var faktisk først bagefter, jeg indså, at jeg havde grinet af Stevenson. Jeg synes, det var lidt romantisk, det der med at drømme en fantastisk historie, og så, som jeg synes er en fantastisk historie. Den der. Ja. Og så kommer jeg næsten i samme situation. Ja. Det lyder også til, at det var sjovt for dig at skrive. Og det var det. Ja. Det er nok en af dem, jeg har haft mest ske af undervejs. Jeg tænker på, at du har skrevet med din kone også, I har skrevet nogle krimier. Hvordan var den helt konkret, den proces med at skrive en bog sammen og så en krimi? Ja, det er selvfølgelig en noget anden proces. Altså, min kone læste mange krimier, og jeg kan huske, der en sommer, hvor jeg skulle holde fri noget. Nu havde jeg skrevet lidt eller andet, og så holdt op. Og så tog jeg en stak krimier med ud på terrassen, og nu skulle jeg læse dem. Det kedede mig ret hurtigt, det sagde jeg til Lise. Og der sagde hun så skriver vi en selv. Jeg har forresten en idé. Og så sagde hun. Ja. Og så bryggede vi på den og gik og snakkede lidt om den. Og var, så vidt jeg husker, var ikke særlig længe om det. Og igen var det stjal vi ideen fra en god krimiforfatter. Jamen, det er jo... Ham, der hedder Jacques Brissot. Okay. Han har en, der hedder... Damen i bilen med gevær og briller, tror jeg, okay. Hedder. Okay. Og det er noget med en pige, der får lejlighed til at snuppe en bil, kusines bil, og så kører ned ud til havet. Første sætning hedder, jeg har aldrig set havet. Som jeg synes er en, jeg
jeg blev engang bedt om at skrive at udvælge min yndlingssætning. Ja, startsætninger. Ja, ja. Ja. Og der valgte jeg den der, ja. Som er ved Yla med her. Ja, jeg har aldrig set her. Ja. Ja. Og den idé stjal vi på den måde, der var vi, da Lisa og jeg flyttede sammen, der kom hun, jeg havde et værelse på Skærmvejhederne, et sted mellem Sears og den gamle by, okay. der på, op, i, hvor jeg, i den ejendom, hvor jeg er født, ja. Der blev boende, man boede op på et værelse deroppe, som var 6 kvadratmeter, ikke ret stort, så kom Lise flyttede altså ind til mig, og, okay. det var småt, og så begyndte, ja, der, det boede vi på, og så fik jeg noget, der hedder, det der arbejdslegat, det hedder 3x20.000, dengang, altså hvor man 20.000 jo. Og der blev vi enige om, vi tjente altså ikke ret meget, Lisa havde halvdags job, og jeg tjente jo ikke ret meget på de første bøger. Og der blev vi enige om, vi kunne meget nemt bruge 20.000 ekstra om året, men om 3 år, så ville vi føle os meget fattige, når vi, hvis vi havde brugt dem. Så vi satte dem ind i de der, og for de der 60.000 købte vi faktisk det her hus. Nej, er det rigtigt? Det hus, vi sidder i lige nu. Ja. For 50 år siden. Mere end 50 år siden. Det var i 68, vi flyttede ind. Så vi er 6. Der havde jeg lige fået de der 3x20.000. Og det lyder jo fantastisk med 60.000 for et hus. Som en bænk, nogenlunde pænt hus. Men nu tror jeg, det er prisstatsreguleret. Jeg tror, det hedder 3x285.000. Og der kan man jo godt høre, at 3x285.000, det er 800.000. Ja. Der kan man jo godt se, der kan man godt komme godt i gang med, med et hus. Ja, det er rigtigt. Det der 3-årige legat der fra kunstfonden. Ja. Men var det blod på mine hænder? Ja. Ja, ja og det, for at gøre huset færdigt, så har jeg hele tiden sagt, at det er grunden til, at vi faktisk levede vældig godt efter, da vi havde fået betalt de første faste udgifter, det er faktisk, at vi ikke har haft nogen husleje. Ikke nogen væsentlig husleje. Så jeg levede ikke at betale husleje. Men, det har været en stor frihed. Ja, men blodet på mine hænder, der brugte vi altså den der Chaprisson-model med den der pige, der længes efter at komme ud og se havet. Og hun får lejlighed hen, hvor pige, hun bor op på 6. sal på et lille værelse, og har ikke, og så får hun pludselig lejlighed til at flytte ind i hendes kusine, bliver syg, og hun spørger om hun ikke lige vil ordne, tage ud i hendes store hus i Grisgård og flytte ind, eller ja, hun beder hende ikke engang flytte ind, men bare lige se til, at hun bliver hast indlagt. Okay. Og der benytter hun altså lejligheden til at påtage både hendes identitet, altså kusinens, og hus. Ja. Og det er det, der sætter historien i gang. Skiftes I så til at skrive på den, eller delte I det op imellem jer, eller det, hvordan det gjorde I? Det meste var mig, der skrev, mig, der skrev, sådan satte ord på den. Ja. Og så kunne jeg, det var dengang arbejdede jeg om natten, så der lå starten til Lisa, når hun kom op om morgenen. Og så kunne hun læse den, og så havde hun sine kommentarer og om, hvordan det kunne udvikles videre, og selvfølgelig også, der kunne vi jo godt rette noget, hvis der var noget, som hun ikke synes gik rigtig vej. Ja. Og så diskuterede vi den igen om dagens løb, og så tog jeg næste bid næste aften. Det lyder som et godt samarbejde. Ja, men det var vældig sjovt. Ja. Mm. Hvor kom navnet fra? Det der pseudonym, I brugte? Marianne Kreinstadter, tror jeg, det var. Ja, det jeg synes, det var nærliggende. Altså, det var også et behov hos mig for at komme ud af den facon, jeg havde fået. Altså det image, folk havde af mig, og som så også, det er mit selvimage, men at jeg var eksperimenterende og mærkelig og sådan noget lignende. Og hvis jeg sendte noget ud under min egen navn, så var der de forventninger, at det ville være mærkeligt, og sådan, det skulle være det. Og jeg kunne ikke rigtig bryde med det. Så det, jeg havde behov for at komme over i en pseudonym, altså hvor folk ikke vidste, hvad det var, og hvor jeg kunne skrive på en anden måde. Og der var det så ret nærliggende, når det nu er en krimi, og den første kriminelle, vi kender, det er jo Kain, som slår en ihjel. Ja. En fjerdedel af verden ihjel. Sin mor. Og så er det så hende, der følger efter, der er Kains datter. Marianne, det er bare fordi, de er klar godt sammen med. Ja. Så det var frisættende for dig at skrive under pseudonym? Ja,
Også på den måde, at ja, for det første, at jeg lavede en spændingshistorie. Det var ikke så lang tid efter, jeg lavede den, der hedder Tugt og Utugt i mellemtiden. Og der trækker jeg på mine erfaringer fra blodet på mine hænder. Blandt andet ved, at jeg har fortalt en spændingshistorie og har fundet ud af noget om, hvordan man gør det. Ja. De første var meget eksperimenterende, og så uden sådan en spændingshistorie. Mm. Og den havde jeg lært. Ja. Og jeg havde opdaget, at det, hvad det gjorde, og placere den rent fysisk. Den blod på mine hænder, det foregår, starter på Skærmvej, som altså er der, hvor jeg er født. Hun bor op på 6. 5. sal, som hvor jeg havde boet, og hvor Lise flyttede ind. Men der var nogen, der begyndte at lure, da vi udsendte den anden, inden vi udsendte den anden, der var der nogen, der begyndte at lure på, om det var mig, der havde skrevet det. Og en eller anden studerende, han var faktisk dernede, der står, hun bor i Skærmvej 4, og da hun har 87 trin op, og han er nede og tæller faktisk, hvor mange trin der var. Der var 87 trin op til 15. Så der var man fan. Ja. Fyldt nok. Hvis vi skulle, fordi at vi skal til at afrunde snart, ja. Hvis vi skulle sådan prøve at bytte det lidt på hovedet og sige, hvis du skulle have nogle gode råd til de yngre og skrivende folk, eller det kan også være ældre, det er ikke aldersbetinget, men folk, der i hvert fald er i et nybegynderstadie af deres skrivning. Hvis de sådan skulle, hvis de ikke skulle lykkes med det, hvad ville det så være dine gode råd til dem? Tre ting, kunne du sige det? Hvad i hvert fald skal gøre for at være helt sikker på ikke at blive færdig med deres skrivning? Eller? Ja, jeg er lidt skeptisk over for det der, fordi vi har meget forskellige temperament og meget ældre. Det kan jeg godt forstå. Altså, det vigtige, tror jeg, at man afprøver lidt og finder ud af, hvilken rytme, der passer en selv. Ja, ja. Der er nogen, der kan lave de der små hug, og så altså, gå og pusle med det over lang tid. Og der er andre, der, som jeg altså forklarede, tag bare lige en hård proces, hvor man laver det hele. Altså ret kort tid. Og der tror jeg, at vi har meget forskellige måder at det der, altså. Yeah. Men det, så det vigtige, det er altså at finde ud af, hvordan man arbejder bedst. Mm. Hvilken måde, der passer en bedst, eller falder i ens private rytme og tankegang. Ja, hvad man har brug for undervejs. Ja. Og det gjorde jeg, føler jeg selv, jeg gjorde, da jeg sagde, at jeg skrev dagbog som matematikstuderende, hvor det jo var sådan, at jeg selvfølgelig vidste jeg godt, at jeg gerne ville være forfatter, men troede jo ikke på det. Det var matematikken, der var min fremtid, og jeg gjorde det for sjov. Men der prøvede jeg blandt andet jo det at skrive noget, selvfølgelig i en rus, eller sådan, selvom det blev små tekster, men prøvede at skrive. Eller jeg prøvede at gå og efterligne nogen, og prøvede at lege med og lære, hvordan Kafkas udtrykker sig. Det var en af mine store inspirationer dengang. Og hvordan vi begge fortæller den her historie. Så afprøve hvad man kan, hvordan man kan skrive, og hvad der passer i bedst, og hvor det sprudler, eller hvor det bliver bedst. Mm. Og det synes jeg er det bedste råd, altså finde sig selv som skriver. Ja, det synes jeg er et rigtig, rigtig godt råd. Fordi jeg har hørt mange frygtelige historier om folk, der er blevet så blokeret i deres skrivning, faktisk er at få feedback. Fordi det har været meget væk fra det, de egentlig var i stand til eller kunne, og så har de måske troet, jamen det skal jeg, fordi det er en autoritet, der siger det til mig. Og så netop går på kompromis med sig selv og kommer til at lytte for meget til usikkerheden. Ikke? Ja. Så det er at egentlig turde stole på sig selv i processen. Ja, og prøve at undersøge, hvordan man er, altså hvad man kan, og hvornår det lykkes, og hvornår det ikke lykkes. Så man, og så, det føler jeg selv, og det er heller ikke rigtigt for alle sikkert, men for mig har det altså været vigtigt, den der erkendelsesproces, og hvor jeg så altså jo skrev mig igennem nogle, som jeg omtalte først, det er altså nogle hæmninger, eller hvad det var, og forløste mig selv. Ja. Men det var jo også ved at prøve at skrive, og ved at prøve lidt forskellige former. Ja, så det var faktisk sådan helt terapeutisk for dig at skrive de noveller også, der. Også, ja. Ja, ja.
Tusind tak. Har du flere spørgsmål? Jamen det var egentlig lige det der, du kom ind på lige der, hvor jeg får lyst til at spørge dig, hvad det har betydet for dig, at have det her skriveliv med kreativitet, og hvad skrivningen har betydet for dit liv? Jamen det betyder jo alt, fordi det er jo selvfølgelig min identitet, og det er min oplevelsesmåde. Og det er jo så indgroet. Jeg lagde mærke til, at jeg kom på et tidspunkt til at tænke, at nu er jeg jo ved at blive gammel, skulle jeg ikke snart holde? Og den tanke kan det dumpe ind, og så tænkte jeg, at man kunne måske lave en historie om en mand, der skal til at holde op for og så meget tid. Og ikke kan lade være. Ja, ja. Ja. Og det siger jeg så selv, at jeg har gået i det, og haft det så godt med det, og nyder det, og får den opmærksomhed, som jo kommer med det. Det er sgu da også dejligt at blive modtaget og omtalt. Så jeg har for eksempel temmelig mange foredrag stadigvæk, hvor jeg skal afsted. Ja. Og det er da også en gevinst at komme ud og møde folk. Ja, det er en glæde i dit liv, lyder det som. Ja. Og det er da også en glæde, at der kommer et papir og snakker med mig og hører, hvordan man skriver. ja. Og sådan. Altså, det er da en oplevelse, det hele. Og det er jo inspirerende, at der er et menneske på, var det 84, du er nu? Ej, 81. 81, undskyld. Over nogle dage. Ja, som stadigvæk brænder så meget og har sådan en lyst til at gå i gang med nye projekter. Det er jo meget livfuldt. Ja, det, ja. Jeg kan huske, at jeg sagde i gamle dage, når jeg hørte om en eller anden 80-årig, der var i gang, så sagde jeg jo et eller andet, at det er altså virkelig en fornøjelse at høre om nogen, der har et liv stadigvæk. Ja. Og nu er jeg altså en af dem, stadigvæk har et liv. Gud bedre det. Ja, ja. Så det er det gør ved os, at leve et kreativt liv, det. Ja, hvis det er harmonisk, altså, fordi jeg ved, at der er kolossalt mange, der kommer ind i problemer, der ikke får den anerkendelse, som de synes, de fortjener, eller ikke kan leve af det, eller måske ikke engang kan få tingene udgivet. Ja. Det er der kolossalt mange, der går og er frustreret på den ene eller den anden måde, så det er jo ikke idel lykke. Nej. Jeg har været meget heldig, synes jeg. Det er, altså, at den første bog, jeg rigtig skrev, så altså, jeg ser faktisk bort fra dine første noveller. Så den første bog, jeg skriver, blev antaget og blev rimelig pænt. Og der var nogen, der ikke var glade for den, og der var nogen, der omtalte den med store ord. Så det. Og så fik jeg meget tidligt det der 3x20.000. Så jeg har fået meget anerkendelse. Ja. Du er meget privilegeret forfatter. Ja, det må man sige. Ja. Og det. Og derfor kan jeg jo ikke sidde og sige, at man skal bare. Nej. Fordi det er jo, det er en kamp. Ja, men det er det. Jeg ved, kender mange, der har det rigtig svært, altså på den ene eller anden måde med at få den anerkendelse, de fortjener. Ja. Ja. Så der er også en ydmyghed over for det dejlige, kreative skriveliv, du har haft og har. Ja. Men tusind tak, fordi du har ville lukke os ind her og tale så gavmildt omkring din skriveproces. Det har været rigtig inspirerende.